vaneren, som er leder. Hvis det er sådan, man ikke får fotovognen op rundt omkring i det, ja, så kan man sgu lege sin egen fartmorder. Er det ikke en model? Det er Anders, der skal deltager sendte sted IH Puma 225, 82 meter, 79 centimeter. Jesper Olsen er ved andet forsøg.